Når du skal tilføje andre brugere til Google Analytics, skal du selvfølgelig først logge ind i Analytics. Op i den orange topbjælke her, kan du finde et link, hvor der står administrator. Du klikker her, og så kan du se en oversigt over de forskellige konti, du har tilknyttet din Google Analytics. Har du flere, jamen så skal du selvfølgelig vælge den konto, som du vil give adgang til, og ellers så klikker du bare på den, du har. Nu kommer du ind på en oversigt over de webejendomme, der er tilknyttet. Og hvis du klikker på den profil, du gerne vil give adgang til, så får du mulighed for at vælge brugere her. Der er nogle fanblade hernede, og der klikker du bare på brugere, og så får du mulighed for at tilføje en ny bruger. Hvis du skal give mig adgang, så skal du tilføje en mailadresse, der hedder adwords@seonord.dk. Du kan vælge at give adgang som bruger eller administrator. Og hvad du vælger her er helt op til dig. Jeg kan bruge begge to. Der er også en anden mulighed for at give folk adgang. Det er, hvis du er inde på din administrator, oversigten over kontoer her. Så kan du, hvis du klikker ind her, så har du en oversigt over flere forskellige profiler, du har. Der har du også et fanblad, der hedder brugere. Når du vælger at tilføje folk af den her vej, så skal du lige huske at give adgang til de profiler, som det nu må dreje sig om. Lige markere den herover og klik på tilføj her, så så jeg får adgang til at se dem, eller andre, der skal have adgang. Og så er mailadressen, du indtaster, den er den samme, hvis det er mig, der skal have adgang, og ellers så indtaster du selvfølgelig den adgangs, eller den e-mailadresse, der skal have adgang. Og den e-mailadresse, du indtaster her, det skal være en Google-konto. Nu er min seonord.dk, eller det skal være en e-mailadresse, der er tilknyttet en Google-konto. Det behøver ikke være en Gmail, så derfor så er der ingen problemer i, at det er en Seonord mailadresse, man indtaster her. Og så er det simpelthen blot et spørgsmål om at klikke på opret bruger hernede, og så har jeg adgang, eller du har givet adgang til nogle andre, hvis der er andre, der skal have adgang. Det er forholdsvis simpelt. Er der spørgsmål, eller volder det problemer, så må du endelig slå på tråden eller skrive en mail. Hej.